Personer med en dobbeltdiagnose har historisk set haft svært ved at få den hjælp, de har behov for. Simpelthen fordi systemet med enkelte undtagelser ikke har været gearet til at tage sig af dem. Det vil man nu forsøge at lave om på i Region Syddanmark. På psykiatrisk afdeling Vejle oprettes nu et nyt sengeafsnit for de dobbeltdiagnostiserede. Vi åbner vores nye sengeafsnit, som har med dobbeltdiagnoser at gøre og medicinnedtrapning. Det er jo en af de idéer, vi er ret hurtigt kommet på at sige, det her, nu har vi mulighed for, altså en unik mulighed for at lave et nyt sengeafsnit, og så tænkte vi, så var det en meget oplagt sted at starte, fordi jeg tror, vi faktisk kan gøre en forskel for den her gruppe mennesker. Så selvfølgelig jeg glæder mig til at se, at vi kommer i gang med arbejdet og har høje forventninger til det. Som SF og ikke mindst som menneske, så hilser jeg det så dels velkommen. Jeg er super glad for, at der bliver placeret 15 pladser i Vejle netop til den her målgruppe. Fordi det er en målgruppe, en patientgruppe, der er blevet overset. Og det er også en patientgruppe, som der ikke har været særlig meget prestige i at behandle på, fordi at det er så komplekst. Og så samtidig så er det en patientgruppe, som har rigtig svært ved at bede om hjælp og råbe op. Altså, så som SF'er og som menneske, så er jeg særdeles glad for, at det her nu er en realitet. Det er jo mennesker, der har en psykiatrisk lidelse og samtidig har et misbrug af stoffer eller alkohol ved siden af. Og det er jo en gruppe, der ofte har været blevet tabt mellem systemerne, eller mellem stolene, kan man sige. Man kan sige, de møder op i misbrugscenter og skal have hjælp til at komme ud af deres stofmisbrug for eksempel, og så kan de godt se, at de virker som om, de faktisk fejler noget mere, ikke? Og tænker, at I har faktisk brug for noget psykiatrisk hjælp i første omgang. Så bliver de sendt til psykiatrien, og psykiatrien tænker, at vi kan ikke udrede dig ordentligt eller behandle dig ordentligt, før du er ude af dit misbrug, og så står de sådan ligesom der som kastebold mellem to steder, ikke? Så det er jo ofte en lavprestige gruppe, der er meget tabubelagt. Det er ikke nogen, der er ikke rigtig nogen, der gider røre ved den gruppe, vel. Men det er jo så mennesker, der har brug for hjælp, og der er jo altså ikke nogen, der vågner op en dag og tænker, jeg vil gerne være misbruger. Altså, ofte så er der jo en underliggende årsag til, at de har det misbrug. Det starter jo ofte med, at for eksempel nogen begynder at ryge noget hash, fordi så får de ro på tankerne eller kan sove. Og i starten så virker det måske som en slags medicin, kan man sige, en selvmedicinering. Men på et tidspunkt så tager det over på en måde, hvor det så bliver nærmest en sygeligt, ikke? Altså, at de faktisk giver problemer. Så kan de måske komme ind, første gang de ser psykiatrien, så er det måske en hashpsykose, de kommer ind. Og nogle af dem, de udvikler jo på et tidspunkt også svære psykiatriske lidelser, som skizofreni for eksempel. Det kan være det, der er triggeren til det, ikke? Så det er nogle af dem, hvad hønen og ægget, hvad kommer først, ikke? Men der ofte så er der jo en kombination af noget. Så det er jo mennesker, der har brug for hjælp. Og nogle af de her mennesker, de ender jo med at blive socialt udsatte, altså ende ud på gaden. Så jeg tror, man kan gøre en enorm forskel ved at sætte det fokus nu. Det kan jo være, ligesom brugerne her fra Skurt af, hvor livet egentlig er gået skævt, og hvor det har udviklet sig til en diagnose, og så har det udviklet sig til et misbrug oveni. Men det kan også være et menneske, som kommer fra en helt almindelig kernefamilie, hvor der så er opstået en diagnose på et tidspunkt i deres liv, eller hvor der er opstået nogle ting, hvor der så ifølge en udredning er så kommet en diagnose på. Det kan jo være et menneske, som har udviklet en paranoid skizofreni, og det kan være, at den er kommet i de unge år, og i den forbindelse er man blevet utryg, fordi at der er noget, som afviger fra normalen. Man kan høre nogle stemmer og den slags. Og så er der jo nogen, som måske er startet med at ryge noget hash, for ligesom at selvmedicinere sig selv og lægge låg på de her stemmer, sådan at de kan få fred ind i hovedet. Og det kan jo med tiden udvikle sig, både diagnosen, men også misbruget ved siden af. Jamen, der er jo få steder i landet, hvor man har det fokus. Altså, der er afdeling M på Sankt Hans på Sjælland, ikke? Og så er der vist i Vordingborg en sengeafdeling også. Og ellers så er det nye her, ikke? Det er jo ikke, fordi der er mange steder i Danmark, hvor man har den mulighed. Så jeg tænker, vi arbejder ind i noget, der er et væsentligt behov. Og hvis vi nu får nogle gode resultater på det her, det skal vi selvfølgelig også måle på at se, hvad er så udfaldende, at vi tager det fokus nu.
så er det jo klart, at så kan det jo være noget, der kan udbredes, hvis det viser sig, at det faktisk giver mening, hvilket jeg tror, det gør. Vi har jo noget erfaring fra tidligere i vores lokalpsykiatrier, både i Kolding og Fredericia og i Vejle, hvor vi over de sidste år har haft det, der hedder forløbskoordinatorer. Vi har 2 sygeplejersker ansat som det her, som simpelthen sørger for at samle de interessenter, altså de folk, der er omkring den enkelte borger, for at lave nogle fælles planer, hvor det både er kommunens misbrugscenter, der er med i det, og psykiatrien, altså lokalpsykiatrien, der er med i det. Og det har vi nogle gode erfaringer, vi har bygget på det. Jeg tror, det var tilbage i 2015, vi startede det op. Og det har vi jo selvfølgelig nogle gode erfaringer fra, som vi vil bringe videre i det videre her. Men det var jo så primært på det ambulante, så det var ikke, når man var så dårlig, man skulle være indlagt. Og vi kan godt se, at der manglede noget, når det bliver rigtig dårligt og svært syge. At, hvad havde vi så? Så blev vi jo bare indlagt på den almindelige psykiatriske afdeling måske, ikke? Men vi mangler ligesom at få noget kompetenceløft på det område her, og give dem et sted at sige, her kan vi faktisk hjælpe dig med lige præcis det her problemstilling. Det er jo det, vi har gjort her i Vejle. Man kan arrangere et psykiatrisk hospital på mange måder. Man kan bare have almindelige psykiatriske sengepladser. Man kan også have en subspecialisering. Det er det, vi har gjort her. Vi har jo både et psykoseafsnit og et affektivt sengeafsnit, et ældre psykiatrisk sengeafsnit. Og derfor tænker vi også, det giver mening at have en subspecialisering her, hvor vi har sammen med dobbeltdiagnoser og medicinnedtrapning. For så får vi samlet nogle kompetencer i det sengeafsnit, som de får en rigtig hjælp der også. Ved at vi faktisk laver en koordineret indsats på det her område her, at vi også, fordi du kan jo kun snakke om medicin her eller behandling, du er også nødt til at kigge på den sociale del af det. Har de et hus overhovedet, eller har de en lejlighed? Hvad er deres økonomiske situation? Har de uddannelse? Hvad er deres netværk? Hvordan sikrer vi, at de ikke falder tilbage igen i det her? Så det er jo noget med at skabe en struktur i deres liv også. Og det kan man jo gøre også, når de er indlagt. Starte den proces, eller i hvert fald fremskynde den proces, så vi undgår, at de bare bliver sendt tilbage til gaden igen. Fordi det er jo også virkeligheden i psykiatrien, at der er nogen, der kommer ind, måske lige får hjælp til deres abstinensbehandling og bliver sendt ud igen, og nogle af dem bliver også sendt ud på gaden, og er ude på forsorgshjem og herberger osv. Så her var det måske muligt for, at vi kan gribe lidt mere omkring det og faktisk få det ud på en god måde. En af de store udfordringer er, at de nærmest bevæger sig ind på ukendt område. Der er et stort behov for at afgrænse målgruppen, da mange dobbeltdiagnostiserede patienter allerede kendes af systemet, men ikke tidligere har haft mulighed for at blive behandlet for begge lidelser. Vi er jo stadig i en proces, hvor vi prøver at helt afgrænse målgruppen, fordi nogle af de patienter, der skal indlægges på det her afsnit, den kender vi i forvejen. De er jo faktisk allerede, nogle af dem måske allerede indlagt i psykiatrien, hvor vi har den her problemstilling, men de har jo ikke haft andre steder at gå hen, så de ligger jo blandet på for eksempel et psykoseafsnit eller et affektivt sengeafsnit. Så nogle af dem vil vi jo kende i forvejen, og hvor vi så flytter kompetencen til det her nye sengeafsnit her. Så der er nogen, der kommer udefra os, og der er vi ved at definere det, så det er ikke helt klart defineret nu, men det vil formentlig være dem der, hvor det er et svært misbrug, samtidig med, at man har en psykiatrisk lidelse. Fordi der er jo rigtig mange patienter, der også har et misbrug ved siden af, men hvis det bare er lidt has en gang imellem, så er nok ikke den gruppe, vi snakker om. Det er nok det, hvor det er lidt mere massivt på en eller anden måde, både med alkohol eller med stoffer for eksempel. Ikke? Så det er en lidt sværere og en syg gruppe, vi prøver at gøre noget for her. Det er jo i hvert fald en politisk beslutning til at starte med, og det er jo også det, som en stor del af regionen har ligesom sagt ja tak til. Men ja, det er da, altså vi skal også forvente, at det ikke kommer til at redde alle. Der vil stadigvæk være nogle patienter, som ryger mellem stolene, og vi skal også være klar på, at det er en målgruppe, som jeg nævnte tidligere, så værd at arbejde med, så derfor vil det kræve flere forsøg, før de kommer op på hesten, og nogen kommer det ikke. Men det er i hvert fald et skridt, og et vigtigt skridt i den rigtige retning. Altså som SF'er og som ansat i psykiatrien, så er det noget, som jeg gør mig virkelig glad. Jamen udfordringen kan jo være, at de kan jo være noget ustabile, hvis de bliver påvirket af stoffer eller alkohol i forhold til både at fremmøde til noget behandling eller bare møde op i misbrugscentret. Selvom de måske i bund og grund har et ønske om at få hjælp, så kan det faktisk være svært for dem måske faktisk at modtage den hjælp. Så det kræver en intensiv indsats, hvor man også måske er lidt mere opsøgende. For det er en del af naturen i det her, at man er ustabil. Det bliver et udfordrende arbejde, selvfølgelig gør det det. Og man må også kunne rumme, at det kan godt være, at man ikke lige i første hug kommer hele vejen igennem, at det måske er i anden hug eller tredje hug,
De kan måske blive genindlagt igen, før man ligesom når hele vejen igennem, i forhold til, at de kommer ud på en god måde i det her. Så det skal man også kunne rumme, at tingene bare ikke skal ikke bare lige overnight. Det er en lang proces. Der skal være noget motivation i det også. Der skal være en mening i det også for den pågældende at sige, hvordan gør vi det her? Ikke? Giver det mening, at man har mere pragmatisk tilgang? At man ikke først siger, at du skal helt ud af alt misbrug, før vi overhovedet starter noget behandling og udredning? Eller kunne man gøre noget imens, altså undervejs, at man siger, vi ved godt, du har stadig lidt misbrug, men vi kunne måske få dit misbrug lidt ned, hvis vi nu giver dig lidt behandling eller udredning her. Eller, kan det så være, at vi faktisk får mindsket dit misbrug, fordi det faktisk er noget andet, vi kommer til at behandle på? Eller måske med den pragmatiske løsning, vi skal finde der? Altså, der er måske nogle andre veje, end at bare sige meget skarpt, at det er enten det eller det her. Ikke? For Sune Nørgaard Jacobsen er det i forebyggelsen, at den helt store gevinst kan hentes. Men der er også en nuværende udfordring i de patienter, som allerede kan dobbeltdiagnostiseres. Som jeg ser det med alt, både med unge mennesker, med bandekriminelle, jo før man får sat ting i værk med forebyggende indsatser, jo bedre er man stillet på den lange bane. Vi har ikke den her nu-løsning, men vi har et samfund i øjeblikket, der har en tendens til at skrue på de her sanktionsknapper, og så bare skærpede straffe, og så behandle på folk, når det er gået så galt, at vi skal slukke branden. Vi skal have gang i den tidlige indsats, både i skolerne, få banket nogle fritidstilbud op her i byen og i Fredericia. Altså forebyggelse. Man kan sige, jo, det bør det jo være, at man har en tidlig indsats, og også fanger det, også, altså, lige snart at man ser, det er et problem. Det vi gør nu, kan sige, nu fanger vi det, sådan, kan sige, hvor de er kommet så langt ude, at nu er de svære at gribe nogen steder. Så det er jo en behandlingsindsats, vi gør nu primært, ikke? Og en rehabiliteringsindsats skal selvfølgelig kobles på i forhold til det. Og derfor skal vi også have et tæt samarbejde med misbrugscenteret og med vores forløbskoordinatorer, også ned i sengeafdelingen og med de kommunale tilbud, der så kan være, for at få dem på godt vej videre. Ikke? Så det er jo en behandlingsrehabiliteringsindsats, vi sætter i gang her, kan man sige. Men ja, ideelt set, så bør man jo kunne forebygge det her, ikke? Altså når de i deres unge år starter med en eller anden form for misbrug, og så prøver at undersøge, hvad er hvad her, ikke? Altså hvorfor gør du det, som du gør? Er det fordi du ikke kan sove om natten? Er det fordi du har tankemøller? Er det fordi du hører stemmer? Hvad er det, der er på spil? Både ungdomsuddannelserne og erhvervsuddannelserne osv., de ser jo det her på daglig basis. Og det kræver jo noget ekstra af uddannelsesinstitutionerne, fordi det er jo ikke nok bare at være faglærer. Man skal også være klædt på til at få de her unge mennesker igennem uddannelsessystemet, fordi har man det svært i forbindelse med en psykisk lidelse eller på grund af sin diagnose, jamen så bliver det også rigtig svært at tage en uddannelse. Så der er i høj grad noget at hente. Vi havde flere idéer på tegnebrættet. Man kan sige, at man kunne gøre rigtig mange ting for forskellige grupper i samfundet. Altså, vi havde også overvejet, om det skulle være et afsnit for unge med selvskade, for eksempel. Det er jo også noget, der fylder meget i psykiatrien. Men nu blev det så på det her, og så tænkte vi, så kombinerede vi det med et fokus på medicinnedtrapning, for det er også meget efterspurgt hos mange af de patienter og borgere, jeg møder, som får psykofarmaka. Så jeg tænkte, nu prøvede vi at gribe de to her, ikke? Så må vi se, om vi får mulighed for at gribe nogle andre. Men det var i hvert fald jeg tænker bare, at lige præcis ved dobbeltdiagnoser, der tror jeg, vi kan komme til at rykke ret meget. I disse dage, der går SF til forhandlingsbordet i forhold til finansloven med ligesom at tilbyde gratis psykologhjælp for unge under 25. Vi vil jo allerhelst, eller vi har set, at det var gratis for alle, men det er måske ikke realistisk på nuværende tidspunkt, så derfor starter vi med de unge. Og det er også virkelig der, hvor vi virkelig kan gøre en forskel. Jeg tror på den tidlige indsats. Jo før, jo bedre, og jo før vi får taget fat. Det hænger jo sammen det hele. Hvis en diagnose eller hvis et traume får lov til at udvikle sig, så kan det blive til en diagnose, og diagnose kan medføre et misbrug, og så bliver man indlagt lige pludselig på et psykiatrisk sygehus et eller andet sted, fordi man har det rigtig skidt. Så hvis vi får det her vedtaget, så er jeg ret sikker på, at det på den lange bane vil kunne nedsætte nogle af de høje stigninger, vi har i indlæggelser i psykiatrien.
Det her er jo et forsøg på at få parterne til at nå tættere sammen, men det er jo ikke en fuld integration, fordi altså, hvis man virkelig skulle gøre noget for området, så skulle man jo undgå den her kasseopdeling. For man kan sige, man burde egentlig sige, at misbrug hører ind under psykiatrien, så man giver en samlet behandling. For det vil jeg mene i hvert fald. Fordi så er man ud over det der med, at det er dem, eller det er dem også, ikke? Altså, så er det en fælles indsats, man sætter i gang. Så der er noget strukturelt, som sætter nogle hindringer i gang i forhold til, at misbrugsbehandlingen kører et sted, og den psykiatriske behandling kører et andet sted. Og det vil stadig være lidt, når vi nu laver det sengeafsnit her. For vi overtager jo ikke behandling for misbrugscentrene, så det sker stadig i en fælles dialog med de læger, der er derude, i forhold til den fælles behandling. Så hvis man virkelig skulle gøre noget, så skulle man gøre noget strukturelt, simpelthen sige, at misbrugsbehandling, dobbeltdiagnoser, det hører ind under psykiatrien, så det bliver en fælles behandling, de får der. Det vil være det helt optimale. Det er et forsøg på ligesom at nå lidt tættere på at gøre noget i den eksisterende struktur, der nu er. Og Sune, han er glad for, at der endelig kommer et resultat ud af debatten, som politisk har stået på gennem mange år. Og han ser det også som en styrke, at Psykiatrisk Afdeling Vejle nu får mulighed for at udvikle, erfare og vidensdele ny lærdom om de dobbeltdiagnostiserede. Det har været en debat, som har kørt længe, og også fordi det er en målgruppe, som er rigtig svær at behandle på. Men her med det nye afsnit, så får man jo ligesom ekspertisen samlet på et sted, sådan at man både kan udrede og behandle på samme tid. Og det er jo det, der gør det fuldstændig exceptionelt. En rigtig stor tværfaglig indsats. Der er jo tilkoblet psykologer, psykiater, overlæger, sygeplejersker, SSA'er og hele striven. Så det er jo fantastisk at have samlet så meget kapacitet i samme hus. Altså det er jo kun et løft, at man på den måde samler nogle kompetencer. Ja, det er jo løft generelt også. Det gør også, at vi kan have nogle dialoger og noget vidensdeling på området. Ikke? Det, jeg synes, det er spændende ved det job, jeg også har nu, det er, at man kan jo snakke lang tid om politiske visioner. Hvad vil man med psykiatrien? Hvilken vej skal vi gå? Og måske sker der noget om 10-20 år. Ikke? Det, der er spændende nu, det er, at vi kan gribe ind og sige, nu har vi nogle muligheder for at gøre nogle ting anderledes. Og så prøve det af simpelthen. Og så ud fra den erfaring, at man skal også nemmere at påvirke os politisk. Og sige, prøv at se, hvad vi gør her. Det lykkes faktisk. Hvis det lykkes med de ting her, vi får lave nogle resultater på det, så er der jo noget stærkt i at kunne give den videre og sige, det her skal vi gøre mere af i psykiatrien. Så jeg ser det også som en måde at prøve nogle ting af på, som er efterspurgt, som der ikke lige er så meget af i psykiatrien. Så på den måde synes jeg, det er spændende at få lov til at på den måde kunne skubbe i nogle retninger. Og det synes jeg, vi gør ved nogle af de ting her. Og så kan man jo altid tænke næste skridt, ikke? Men man skal jo starte et sted. Og her var der en oplagt mulighed, når man nu har pludselig et frit sengeafsnit, vi kan gøre, putte vores egne idéer ned i. Det er et godt signal at sende til nogle af vores allermest udsatte. Og det er et godt træk at tage som samfund. Vi skal have tålmodigheden, for der sker ikke en ændring fra dag til dag. Det er et langt sejt træk, men at der er politisk velvilje til netop den her målgruppe, det hilser jeg i særdeleshed hjertelig velkommen. Målet er, at vi får flere til at komme tilbage til livet på en god måde, hvor de kommer måske videre i deres uddannelse, eller får et arbejde, får en fast struktur i deres hverdag, får en familieliv, ender væk fra gaden. Altså, der er jo rigtig mange målsætninger af det her, afhængig af, hvor man starter hen, kan man sige. Ikke? Det er jo ikke alle, der er hjemløse ude på gaden, men det kommer an på, hvor man står henne, ikke? I livet. Ikke? Men at vi kan vise, at vi har fået dem til et andet sted, hvor de måske kommer helt ud af misbrug, eller kommer så meget ud af det, at de faktisk kan fungere i et normalt liv, med alle de facetter, der nu kan være. Så tænker jeg så, at vi er kommet et rigtig godt stykke af vejen. Ikke? Det er jo klart, at jeg håber på, at stigningen i indlæggelser, den begynder at gå den anden vej. Altså, vi har en stor belastning på vores psykiatriske sygehus, og det fortæller jo også et eller andet sted, at der er mange mennesker, der har ondt i sindet. Og det skal vi selvfølgelig hjælpe med i den udstrækning, vi kan, og det gør vi jo netop ved gratis psykologhjælp, så tingene ikke udvikler sig. Og når man står i en situation, hvor man er blevet så dårlig, at man har et misbrug og en diagnose, så er der også et tilbud til det. Det er jo alligevel at erfare noget nyt. Altså, vi ved, der er et behov, der ikke bliver
bliver mødt, som det er nu i psykiatrien. Så det er jo fedt at kunne prøve nogle ting af, som der formentlig også vil være nogen, der vil få rigtig meget gavn af.